Jo, velkommen tilbage til min vlog. Det er den 12. september, og der er kun 3 dage til Copenhagen Half, hvilket er her på søndag, og i dag er torsdag. De åbner for Expoen her i dag inde ved Gunnar Hansens plads på Østerbro, hvor man også kan få hentet sin dropbag, som kommer til at indeholde ens trøje og ens kort, informationer og et, selvfølgelig det vigtigste, ens BIP-nummer. Mit er 24048. Jeg glæder mig til at komme ind og hente det, og så skal jeg egentlig bare tilbage igen. Jeg tænker lige at kigge lidt rundt også og se, om der er noget spændende rundt omkring. Det minder nok højst sandsynligt ligesom Copenhagen Marathon. Men udover det, så skal jeg så bare hjem. Jeg kan lige se, at jeg har glemt at slå bagklappen ned. Det skal jeg lige have gjort. Så. Så jeg skal også prøve at se, om jeg lige kan mødes hurtigt med Thor, som er min kontaktperson inden for Copenhagen Half, og som også er den samme person, der har taget kontakt til mig i forhold til at det her samarbejde, som jeg har med dem. Det er sgu mit første løb, som jeg bliver betalt for, så det bliver jo mega fedt. Og grunden til, som sagt, til de af jer, som ikke har fulgt med, så har de gerne vil lave et samarbejde med mig, fordi at de ligesom godt kunne lide mit løbeeventyr, også fordi jeg stadig er sindssygt meget noob, og det er derfor, at interessen for, at jeg skulle lave et samarbejde med dem, var en af dem. De har en masse forskellige samarbejder med alle mulige forskelligt, som jeg har set. Men det er fedt, og jeg glæder mig. Det er ret vildt også at tænke over, at jeg sådan bliver betalt for at løbe. Ikke? Jeg ved godt, det ikke er sådan, fordi jeg skal løbe, men fordi jeg skal promovere løbet. Også selvom der er fuldt ud udsolgt, og det bliver udsolgt på ingen tid, da de satte billetterne ud. Copenhagen Marathons billetterne er allerede udsolgt også, så det skal jeg lige se, hvordan jeg får fat på også. Men jeg glæder mig, og på samme tid er jeg også sådan lidt, fordi jeg fik jo den der skade der, og det er lidt noget pis, fordi at jeg har gået rundt og haft ondt i foden lige siden jeg begyndte at træne igen. Og det betød jo egentlig også, at jeg mistede 8 uger i forhold til min træning. Så jeg er ikke i den form, som jeg rigtig gerne vil være. Og jeg har ikke løbet siden i lørdags, da dagen efter jeg støttede min søster i hendes 5 km race. Jeg var ude at løbe dagen efter på 8,5 km eller sådan noget, og det gik egentlig meget fint. Men lige pludselig her i forgårs fik jeg så ondt i min venstre hæl, altså indeni, og jeg ved ikke, hvad det er. Og udover den skade, jeg allerede har med min brækkede tå, så har det også påvirket, at jeg har smerte hele min fod, og jeg har sådan set bare smerte ved at bare gå. Så det bliver ikke et smertefrit løb her på søndag, men jeg tænker, at jeg nok skal klare det uanset hvad. Jeg skal løbe med en masse gode venner, så det glæder jeg mig også rigtig meget til. Så det bliver bare hyggeligt. Lige nu håber jeg på, at vejret bliver ikke for varmt, fordi jeg har fundet ud af, at jeg kan ikke løbe særlig godt, når det er varmt. Min puls den stiger helt sindssygt, og det lærte jeg ved, for eksempel, at da vi løb der i fredags om aftenen, at når jeg ikke sådan har det for varmt, så er min puls også rimelig steady på de der under 150-145. Og det var mega fedt, altså min puls var helt nede på 125 på et tidspunkt, og jeg lå jo med en 6 kilo vest, og havde ikke rigtig noget besvær med det overhovedet. Lige nu siger de jo, at vejret bliver 17 grader, så det er meget fedt. Så vi må håbe, det holder, og der kommer skyer, så man ikke løber det under banesol. Jeg kommer selvfølgelig til at filme hele mit løb, og tage med på vejen, se hvordan det går. Prøve at se, om der er nogle sjove ting, man kan filme, og bare gøre det til en lille, sjov video. Og forhåbentlig giver det også nogle af jer lyst til selv og begynde at løbe og deltage i de her forskellige race, der er i hele rundt i Danmark. Jeg har lidt nogle planer om, at næste år vil jeg rigtig gerne deltage i en... nu siger jeg det bare, det er ikke noget, jeg har som fast besluttet på, så jeg kan sagtens nå at bakke ud. Og det er, at jeg overvejer lidt at deltage i en halv Ironman til start med, og så også gå den der Mammut-marchen, som er på 100 km. Og det handler det bare om at gå, jeg vil ikke løbe eller noget. Det er lige et halvt døgn, man skal bruge på det. Men der er nogle ting, jeg rigtig gerne vil prøve næste år. Det er også en god motivation til at fortsætte træning og holde kroppen ved lige og sådan noget. Så det bliver mega fedt. Klokken er kun 11:44, så det er godt lige noget tid, før jeg kan komme ind. Så jeg tænker bare lige at chille her i bilen, læse nogle e-mails, få skrevet nogle e-mails. Og så går jeg derind bagefter og får hentet mit nummer. Der er ikke meget plads her. Ej, hvor sjovt. Man kan se alle navne her på alle dem, der har signet op til løbet. Lidt i tvivl om, hvor mange deltagere vi har. Og hvordan fanden skal man... Er det alfabetet, eller hvad? Det tror jeg sgu. Det er sgu ret fedt. Lige prøv at se, hvor fanden man selv står. Der er mange navne. Jeg tror, det er fornavnet, de går efter. J, G, okay, hvor er... Der kan da ikke være så mange kender, kan det der? Hvor fanden er han? Der er Tan. Hej. Skal man hente BIP-nummeret først, eller er det bare fint med sms'en her? T-shirt er helt fint. Har du fået det ud? Ja, tak.
Og så hvis du passer en rød poster, så tager du sne med. Yes. Og et kort og en 10 over hele dagen. Nej, det er sådan noget influence halløj. Tak for det. Ha' en god dag. God arbejdsløst. Tak. De er så allerede åben, kan jeg se, så nu tænker jeg bare, at jeg går ind og henter det. For jeg skal også afsted, jeg skal også nå at komme hjem, så vi kan hente Nova. Goddag. Ja, hallo, hallo. Yes, Kenneth. Ja, tak. Så er du med. Så er du med. Ja. Sådan der. Fedt. Det er så godt. Fire chip her. Yes. Så man ikke fylder noget som helst. Det er nogle nye nogen her. Tak for det. Ej, hvor fedt. Tak. Jo, og god arbejdsløst. Det er sådan her posen ser ud. Den ligner lidt den anden pose, jeg også fik, da jeg løb den fulde maraton. Så fælder jeg sådan en skilt her med. Free high fives. Det er til dem, der står og hæpper. Så hvis man har nogle familiemedlemmer, så kan man stikke dem på den her plakat her. Og så kan de stå og hæppe på en og alle de andre, der løber forbi. Her har vi så kortet. Den er lige her. Som jeg kan se, så starter man her omkring Vibenhus runddel. Og så slutter vi af ved parken. Ligesom ved maraton. Så det bliver mega fedt. Og hvad mere er der i? Og selvfølgelig mit bitnummer, som jeg skulle hen separat sted. Og så den obligatoriske trøje, som man altid får. Den her, jeg regner med at skulle løbe i en singlet, som jeg har fra Bandits, New York, Brooklyn. Og så tænker jeg at få strøget det ene eller andet mærke på her. Hov, kan man se? Sådan der. Det bliver nice. Og så får man selvfølgelig også de her nåle her, som man kan sætte sit nummer på. Det var egentlig det. Der er ikke så meget vild i den pose her. Bare en hurtig video. Og nu skal jeg altså hjem tilbage til Næstved, og det er lige en times kørsel. Og heldigvis så tror jeg lige, at jeg når at slippe fra myldretiden. Jeg havde håbet på, at jeg kunne mødes med Tan. Han var desværre ude på arbejde. Det er det normale mennesker gør. Let's go!